græs rundt om søen med os. Hej, jeg hedder Rikke. Jeg hedder Tobias. Vi står herude foran Flamsted-centret, og det er ejet af K5-spejden Aalborg Distrikt. Hvis I kommer med herned, så har vi et fedt projekt, vi gerne vil fortælle jer om. Det er sådan, at lige i øjeblikket, så Flamsted-centret det er ved at blive udvidet, og vi er ved at få mange flere spejdere, og vi er derfor også nødt til at have nogle flere aktiviteter herude. Og derfor er det, at vi gerne vil have en hængekøjecirkel herude at stå også. Fordi hvad er det fedeste ved at være spejder? Det er jo, at man kan fortælle nogle gode oplevelser, som man kan tage med sig videre. Og de her gode oplevelser, det kan være mange forskellige ting, men det her med at sove forskellige steder, det er noget, man tit snakker om. For eksempel så sov vi i nat i en bivuak op på et sted, vi ikke havde sovet før. Og det ville da være fedt, hvis det næste sted, vi skulle sove, det var i en hængekøjecirkel. Så vi er på vej ned til det sted, hvor vi gerne vil have vores hængekøjecirkel. Og den er lige nede forbi vores bålplads. Det er ikke så langt fra hytten, og derfor er det rigtig smart i forhold til, hvis vi skal have nogle gæster derned. Altså, de har ikke så langt på toilettet og sådan nogle ting. Vi har jo også i den her hængekøjecirkel, vi har bedt om, så vil vi også gerne have en grejshelter ved siden af. Fordi så er man ikke afhængig af at skulle have sine ting liggende et andet sted. Så kan man som patrulje eller som gruppe komme ned og være nede ved hængekøjecirklen. Og ikke behøver at gå op og bruge hytten. Og det betyder, at vi på samme tid kan have mange flere gæster herude. Jeg går lige herover og bruger trappen. Det kan være kameraet ved med mig. Hernede der har vi jo også vores bålplads, som ligger meget tæt på, hvor hængekøjecirklen kommer til at være. Og som man kan se måske, så er det jo faktisk ret stort. Der kan være mange mennesker hernede på vores bålplads op. Ja, sådan at Flamsted-centret, det er faktisk 24 tønder land stort. Det er et kæmpe stort naturområde. Og derfor er der også mulighed for, at mange mennesker kan være her, uden at de forstyrrer hinanden. Men vi er faktisk kommet til indgangen af hængekøjecirklen nu. Det er meningen, at man ligesom skal komme ind. Så hvis I kommer med her, så skal I prøve at forestille jer her, den her lille lund, hvor man har en hængekøjecirkel. Herovre i siden, der sætter vi en form for grejshelter, så man kan sætte sine tasker herover. Og så sætter vi nogle hængekøjer ud på træerne her. Og der kan måske være en 8 stykker, der i sidste ende kunne komme til at stå her. Og det kan være, at et kamera lige kan gå lidt rundt her og se området. Vi håber selvfølgelig, at Hjem og Fix har lyst til at støtte det her projekt, fordi vi mener, at mange spejdere oppe i Aalborg, de får en rigtig stor oplevelse ud af det her. Så tak skal I have, og vi håber, at I kan lide projektet.